har ikke gang i alt muligt polterappen og sådan noget, hvad? Hej Katrine. Jeg skal giftes. Oj. Det er Jonas, som jeg skal giftes med, og det er... Det er Thomsen. Hej Jonas. Jeg vet at du har fået den bedste, hva? Jonas. Hvad har du? Du har skudt papegøjen. Når man giver en fyr et blowjob, og det er længe siden, at han sidst har været sammen med en, eller at han har gukket den af. Jeg skal gifte! Det er noget nyt og noget gammelt og noget blåt og noget lånt, og jeg er lidt ligeglad med det. Jeg forstår ikke norsk. Kan du ikke? Jeg pratar för helvete svensk. Ja, nu vet jag. Det här är superdålig timing och du ska gifta dig imorgon. Men det är en sak som jag måste berätta för dig. Nej, det är något jag ska fortälla dig. Har du brudkjolen? Ja, den har jag. Jeg giver slet ikke blowjobs. Prøv lige at tænke på, hvor mange steder siden, når Melfi har været. Helt ærligt. Hvis bare sidder den og fredser op i røven med det.